Det er ikke alle amerikanere, der er sådan. Det er også unfair at kalde dem det. Det findes også, det er mere typen, der er det der, sådan, den der fabulous-agtige pige. Der findes også danske kvinder, der har den der attitude. Og altså, jeg har været på date med en, og det er den eneste date, jeg har været på i hele mit liv, og jeg gør det aldrig nogensinde igen. Det var så forfærdeligt, fordi hun havde alt for meget selvtillid, sådan virkelig helt vildt meget, helt forskruet syn på sig selv, sådan den der, sådan, jeg var nok den første, der fik bryster i min klasse, så prøv lige at lytte til, hvad jeg har at sige. Og så siger hende her pigen til mig, i løbet af dagen, vi er næsten lige startet, så siger hun til mig, altså, altså, jeg kan jo godt lide at gå i byen sådan nogle små steder, hvor jeg bare sådan, wow! Så jeg bare sådan, wow! Ej, det er ikke. Men så nogle gange, så går jeg i byen sådan nogle store steder, hvor jeg bare sådan, wow! Altså på den måde, der kan jeg faktisk lide sådan helt vildt mange forskellige ting. Altså jeg kan faktisk lide så mange forskellige ting, at jeg har mange veninder, som kalder mig et løg, fordi jeg har så mange lag. Hvad vil hun have, jeg skal svare? Når mine veninder kalder mig en aubergine? Det var så... Jeg var fuldstændig i chok over, at hun sagde det, fordi det var apropos ingenting. Det var sådan lige pludselig. Det var ikke sådan, at jeg lige havde spurgt hende, hvis du nu skulle beskrive dig selv med én grøntsag. Hvad for en ville det være? Og det var det, der var så sindssygt for mig, det var, at hun bare sagde det ud af det blå. Det var ikke sådan... Det var, altså, fordi jeg kan godt forstå, at man lige pludselig kan tænke det der sådan, jeg er et løg. Altså, det kan jeg godt forstå. Men det der med at tænke det, og så bare sige det sådan, mine veninder kalder mig et løg, fordi jeg har så mange lag. Man håber jo bare, hun bliver stoppet på den der rulletrappe til Godmorgen Danmark. Og de bare spørger hende, hvordan har du det med, at de danske tropper bliver trukket ud af Afghanistan? Der er krigen jo lidt sådan et løg. Så mange lag. Hun havde jo ingenting til fælles med et løg, det havde hun jo ikke. Altså det kan jeg sige her. Hun havde ingenting, og ingenting. Altså efter hun sagde det, så ville jeg godt kunne skære hende uden at græde. Ville jeg godt. Og det vildeste er jo, at det er jo et Shrek-citat. Det er jo Shrek, der siger det der med, at trolde er ligesom løg, fordi de har så mange lag. Hun får sin visdomsord og guldkorn fra animeret film. Fandme heldig daten, den stoppede der, så hun ikke bare kunne sige, ja, Simba. Der skal du huske, at en eller anden dag, så bliver vi til det græs, som antiloperne spiser. Ja. Jeg hedder Simon. Na, det venya, så var der misi der på. Jeg går nu. Tak for. Det var hyggeligt. Du kunne godt have skrevet freak på din dating.dk-profil. Det er også bare fedt, at det ikke er min veninde i spændetrøjen med gummihjelmen kalder mig et løg. Det er mine veninder, så de er sådan blevet enige om, at det er det. De har bare sådan et møde. Jeg synes agurk. Asparges? Er hun mere asparges? Prøv at Charlotte, hvis du ikke kan argumentere for pastinak, så er Heidi et løg. Det kunne være så fedt, hvis hun var inde og se showet en aften. Jeg kan godt vide, om hun ville forstå det mærkelige at sige det, eller hun bare ville sidde, hvorfor griner folk? Ja, det skriver bare daten, hvad skal jeg være? Veninder ville bare sidde, du er et løg. Hvad er du?